Og. Og. Ja. Du. Du. Hej, jeg er Ja. Ida. Hej. Hello. Jeg er Ida. Hej, jeg er Ida. Hej, jeg er Ida. Hej. Hej, hej. Hej. Ja, du er Henrik. Ja, Ja. du er Ja, Henrik. Yes, you are Henrik. Yes. Ja. Yeah. Oh, wrong one. Hej, jeg er Henrik. Hi, jeg er Henrik. Hello, I'm Henrik. Hej Ida, jeg er Henrik. Hi, Ida. Hello, Ida. Jeg Ja. er Ja. Henrik. Ja. Yeah. Hi. Hej. Hi. Hello. Ja. Yeah. And Ja. how did I do it again? Okay. Yeah. Yes. Og. Oh. Yeah. Ja, og du er Ida. Yeah. Yes. Oh, do. And you. Yeah, Ida. Or Ida. Ida og Henrik. Ida og og Henrik. Ida and Henrik. Ja. Yeah. I. Ja. Yeah. I did it again. Ja. Yes. Og. Oh, man. Okay. Oh. And. Hej. Hi. Hello. Ja, jeg er Ida. If I get down to one, I'm cutting out. Ja, jeg er Ida. Ja, Yeah. Ja. Yeah. Er Ida. Yes, I am Ida. Ja. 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 Yeah. Jeg er Henrik, og du er Ida. Yeah, Henrik og du er Ida. I'm Henrik and you are Yeah. Ida. Yeah. Yes. Ooh, boy. Ja. Yeah. Yes. I somehow made one mistake and lost 3 hearts. Okay. Yeah, that wasn't a perfect lesson, was it? At least I'm getting closer to that 365. Farvel. Farvel. Søster. Søster. Sister. Bror. Bror. Brother. Tysk. Tysk. German. Farvel. Farvel. Bye. Godnat. Good night. Good night. Og. Bye. Og. Og. Bye. Jeg kommer fra Norge. Jeg kommer fra from Norway. Søster. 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 Taler du dansk? Taler du dansk? Oh, dansk. Dansk. Do you speak Danish? Taler du dansk? Ja, jeg taler dansk. Ja. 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 Yes, I Taler. dansk. Dansk. Yes, I speak Danish. Frede bor i Norge. Frede bor i Norge. Bor. Bor. Fred lives in Norway. Okay. Ylvi Hedvig. kommer Kommer. Fra. Norge. Norge. Ylvi kommer fra Norge. Ylvi comes from Norway. Farvel Henrik og godnat. I don't know how to spell it. Farvel. Okay, goodbye Henrik and good night. Farvel Henrik og good night. But at least I'm doing much better this time. Ja. Yeah. Taler. Taler. Tysk Tysk. og Og. engelsk. Engelsk. Jeg taler tysk og engelsk. I speak German and English. Far og mor taler dansk. Far. Dansk. Dad and mom speak Danish. German. Oh. Tysk. German. Good night, Henrik. Good night. Oh. Okay, 1 T. Henrik. Good night, Henrik. What was goodbye again? I don't remember.
Farvel. Henrik og... Farvel, Henrik, og godnat. Henrik. Kommer. Bra. Denmark. Henrik kommer fra Denmark. Henrik comes from Denmark. That's one. Velkommen. Velkommen. Welcome. Norge. No. Norway. Bror. Brother. Fra. Søster. Sister. Bro. Bror. Bro. Jeg har en søster. I have en søster. A sister. I. I don't know. Du har en datter. Du har en datter. You have a daughter. Ø. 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 Frede bor i Norge. Frede bor i Norge. Frede lives in Norway. Hej Hedvig, jeg hedder Ida. Hej Hedvig, jeg hedder Ida. Really? They don't like my names? Hej Hedvig, jeg hedder Ida. No, I'll skip. Hej Hedvig, jeg hedder Ida. Hej Hedvig. Hello Hedvig. Jeg hedder Ida. Ja. My name is Ida. Hi Hedvig, my name is Ida. Hi Hedvig. Hej Hi Hedvig, Hedvig. jeg Jeg hedder hedder Ida. Ida. Ida comes from Norway. Ida Kommer fra Norge. Ida kommer fra Norge. Du har en søster. Du har en søster. You have a sister. Du har en søster. Du har en søster. Hedvig kommer fra Norge. Hedvig kommer fra Norge. He comes from Norway. Oh, H-E-D. Okay. Hej, jeg hedder Hedvig. Hi, yeah. I don't know what Hilda is. Okay, Jeg kommer fra Danmark. yeah. Denmark. I come from Denmark. Of course. Okay. Why not? No. Du har en søster. You have a sister. Du har en søster. Hedvig kommer fra Norge. How's this supposed to be spelled again? I don't remember. Come on, what is it? Hedvig. H-E-D-V-I-G. Hej, jeg hedder Hedvig. Hi, jeg hedder Hedvig. That makes zero sense to me, but okay. Jeg kommer fra Danmark. Jeg kommer fra Danmark. Hedvig Danmark. kommer fra Norge. Hedvig kommer fra Norge. Hedvig comes from Norway. Okay, another hard, great. Engelsk. English. England. England. Bror. Brother. Datter. Daughter.
Mor. Mor. Mom. Du. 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 You. Godmorgen, Alfred. Good morning. Good morning. Alfred. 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 Godmorgen, Alfred. Alfred. Jeg hedder Alfred. Ja. Ja. Hyre. Hed vi. Ja. Hedder Alfred. Jeg hedder Alfred. Jeg hører Alfred. Okay. Ida taler norsk og engelsk. Ida Taylor. Ida speaks norsk, Norwegian, and English. Godmorgen, Henrik. Godmorgen, Henrik. Godmorgen, Henrik. En mor og en far. En mor og en far. Mom and a dad. Hvad? Hvad? I didn't know. Hedder. So it's not hvad hører du? Apparently it's hvad. Yeah, let's go with it. Er. Dit. Navn. Navn. Hvad? Hvad Er. er Dit. dit Navn. navn? Jeg har en søn. Jeg har en søn. Ja. I have a son. Jeg har en søn. Jeg har en søn. A son. En. Søn. En søn. Jeg hedder Frede. Jeg hører. Hej og godmorgen, Henrik. Hej. Godmorgen. Henrik. Velkommen. Hvad hører du? Godmorgen. Hvad hører du? No, good morning. Velkommen. Welcome. Hvad hører du? What is your name? Do you speak English? Eller du engelsk? You speak English? My name is Alfred. What is your name? I don't remember, man. Jeg hedder Alfred. Do it again. Du. Jeg hedder Alfred. Hvad hedder du? My name is Alfred. What is your name? Okay. Oops. Did I need to practice again? No. Glad I backed out then. Alright, let's try this again. Du. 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 Han. Og. Og. Hej. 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 Hello. Hej Ida. Hej Henrik. Hej Ida. Ida, Hej hej, Henrik. Hello Ida. Hello Hej Henrik. Ida, jeg er Henrik. Hej Hej Ida. Ida.
Hej. Ida. Jeg Jeg er er Henrik. Henrik. Jeg er Henrik. Ja, Yes. Ja. ja, jeg er Henrik. Yes. Jeg er Henrik. Ja, Ja. Og Oh. Yes. Ja. Oh. And hej. hi. Hello. ja, Ja. Hi. ja, og du er Ida. Ja. Yes. Og du er Ida. Oh. Ida. Ja, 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 Ja. Yes. Ida og Henrik. Ida og Henrik. Ida and Henrik. Hej. Hi. Oh. Og Oh. And Ja, yeah. I. ja, Not again. Yeah. Yes. Again. Oh. ja, Yeah. du og jeg. Du og Oh. jeg. You and I. jeg er Ida. Jeg er Ida. Jeg am Ida. Hej Henrik. Hej Ida. Hej Henrik. Hej Ida. Hello Henrik. Hello Ida. Du er Henrik. Du er Henrik. Du er Henrik. Du er Henrik. You are Henrik. Okay, perfect lesson. Why not? Sure, whatever. Yeah, thanks. Practice. Farvel. Farvel. Goodbye. Hvor? Oh. I don't know. Where? Fra? From? Hus. Whose house? Where? Hvor? Oh. Du. De. Du. Du. Do. You. Jeg taler dansk og norsk. Ja, Yeah. Taylor. Dansk. Oh. Norse. I speak Danish and Norwegian. Du har en far. Du har Har en far. far. You have a father. Jeg hedder Henrik. Hvad hedder du? Jeg hedder Hilda. Henrik. My name is Henrik. Hilda do. What is your Jeg hedder Henrik. Hvad hedder du? Hilda Henrik? Hilda do. My name is Henrik. What is your name? Velkommen. Hvad hedder du? Velkommen. Hvad hed vi? Oh. Hedder Hilda. du? Welcome. What is your name? du har en søn. You have a son.
You have a sister. Du har En Søster. søster. Du har en søster. Taler du dansk? Taler du dansk? Do you speak Danish? Taler du dansk? Good night, Frill. Godnat. Godnat, Frill. Frede. Jeg hedder Alfred. Hvad hedder du? Jeg hedder Alfred. I'm Alfred. Hvad hedder du? Or again, Alfred, because names don't change. It stays the same. Hvad hedder du? What's your name? Godmorgen og velkommen, Frede. I want but Godmorgen og velkommen, Frede. it's probably just Fred. Oh, it does have an E. I was right the first time. Godmorgen og velkommen, Fred. Oh, okay, Fred. I have a sister. Yeah, har syster. Yeah. Syster. Ida. Taylor. No. Norsk. Doesn't need to be capitalized. Ida Taylor Norsk or engelsk. Ida Taylor Norsk or engelsk. This is kind of relaxing, at least. This is nice. I'm not going back to Unit 5. I did Unit 1 this trip. Unit 2. Bror. Bror. Brother. Ø. Ø. Å. O. Ø. Æ. Ø. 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 Hus. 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 Søn. Søn. Son. Jeg. Ja. Jeg. Ja. Ja. Jeg. Far. Ja. Yeah. So yeah, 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 yeah. Almost yeah, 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 Ja. yeah, yes. Mor. More. Far. Far. Dad. Dad. Far. Far. Du har en datter. Du har en datter. Far har et barn. Far har et barn. Far. Har. Har et barn. Dad has a child. Mor og far har et hus. Mor og far. Mom. Har et hus. Have a house. Jeg har en bror og en søster. Jeg Jeg har. har Jeg har en en bror. bror. Jeg har en bror og en søster. I have a brother. Or Og en sister. søster. And a sister. Mor har et hus. Mom has a house. Mor har et hus. Du har en søn og en datter. Du Du har har en en søn. søn og
then En datter. You have a son and a daughter. bror, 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 brother. Far. Far, dad. Bror. Bror, brother. Søn. Son, son. mor, Yeah, ja, yes. ro, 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 Bror, Søster. sister, sister. Ja. Yeah. I did it again. Ja. Ja. Yeah, yes. hej, Hi, hello. datter, Datter, daughter. du har en mor, Du har en mor. On et barn, et barn. Child. Huzzah. Alright, let's get the heart back into one of the new lessons. Farvel. Farvel. Goodbye. hvor, Well, Hus. oops, house. Fra. Far. From. Norwegian. norsk, Norsk. bror, Bror. bror, Brother. Godmorgen, Alfred. Good morning, Edfa. Good morning, Edfa. godnat, Good Godnat. night. Good night. Hvor er Hedvig og Ida? Hvor Ylvi og Ida and Ida. jeg taler norsk, Jeg jeg taler taler norsk. norsk, I speak Norwegian. Hvor bor Frede? Hvor bor Fred? Hvor? Hvor? Okay. Frede taler norsk, Frede taler Norge, norsk, Fred speaks Norwegian. Or Fred. Jeg er Henrik, og du er Ida. Jeg er Henrik, og du er Ida. I'm Henrik, and you are Ida. You are Henrik. Du er Henrik. du hedder Alfred, Du hedder Good morning, Alfred. godmorgen, Alfred. Alfred. Let's see. Jeg hedder dansk og norsk. I speak Danish and Norwegian. Jeg og du er Ida. Jeg og du er Ida. Yes, Ida. Ida. Ida taler norsk og engelsk. Get more with Super. Yup. It's a lot of experience. I'm not gonna get there. At least I made it this far with what I have. sodavand, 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 Soda. I don't know what that is. Engelsk. English. Nej. No. Øl. Öl. Beer. søn, Son. øl, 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 Öl. Beer. Öl. Beer. Ja og nej.
Ja og nej. En sodavand og en øl. Sodavand. I don't know how to spell it. D. Og en øl. Soda and a beer. Ja eller nej. Yes or no. I am drinking soda. Ja. Ja. What's drinking? Drikker. Drikker. Ja, drikker. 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 Ja, drikker. Sodavand. Sodavand. I'm drinking soda. Drikker. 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 Jeg drikker kaffe. Jeg drikker. Jeg drikker kaffe. I'm drinking coffee. Jeg drikker sodavand. Jeg drikker sodavand. Jeg drikker sodavand. I am drinking soda. Jeg drikker sodavand. Jeg drikker sodavand. Jeg drikker sodavand. Du har en øl. Du har en Øl. Øl. Du har en øl. You have a beer. En sodavand? Nej tak. En sodavand? Nej tak. En sodavand, nej tak. Sodavand. En sodavand, nej tak. Skip. En sandwich og en øl, tak. En sandwich. A sandwich. Oh, and an øl. A beer. Tak. Thanks. Oh, it could be please. Okay. And sodavand. Oh, and øl. Soda and a beer. No thanks. Du drikker kaffe. Wait. This is supposed to be pronounced again. I don't remember. Alright. What do we got? Yeah, let's get the horror back and be done. Tyskland. Tyskland, Germany. Ja. Yeah. Hi. Hej. Hi. Hello. Bror. Bror. Brother. Engelsk. Engelsk. English. I I don't know what E is. Welcome. Velkommen. Welcome. Ja. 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 Yeah. Hej Ida, jeg er Henrik. Hi, Ida. Hi, Ida. I am Henrik. Ja. Jeg er Henrik. Og. Og. Ja. Hvor er Tyskland? Hvor er Er Tyskland? Tyskland? Where's Germany? Hej Henrik. Hej Ida. Hi, Hej Henrik. Henrik. Hi, Hej Ida. Ida. Hello, Henrik. Hello, Ida. Hej og velkommen. Hi og velkommen. Hello and welcome. I have a dad. That's nice. Ja. Ja. Har. En In. far. Bar. I have a dad. Hvor er England og Tyskland? Hvor er England og Tyskland?
England and Germany. OR. R. Oops. Oh well. I didn't think this was plural. Godmorgen og velkommen. It's been that long. Godmorgen. Godmorgen og velkommen. Good morning and welcome. Taler du engelsk? Taylor, do you speak English? English. A mom and a dad. And I capitalized dad. Mother and a father. Hvor er England og Tyskland? Where are England, and Tyskland, Germany. There we go. Got it this time. Yay. Alright, done.